og velkommen til min video, hvor jeg vil besvare nogle af de spørgsmål, som I stillede mig på Instagram, og nogle af dem er også fra mail. Okay, det er lidt mærkeligt at sidde og snakke til sig selv. Det er meget godt, at jeg er alene hjemme, ellers så ville min mor og far nok tænke, hvad laver hun? Men jeg vil besvare jeres spørgsmål, og tak fordi I gad at stille nogle spørgsmål til mig. Både på Instagram og over mail og privat. Og jeg vil bare besvare dem så godt jeg kan, og der er et par stykker, jeg ikke sådan har svaret på, og så er der et par stykker, hvor det bare bliver sådan kort, jeg lige svarer. Der vil både være nogle om spiseforstyrrelsen, og der vil være lidt omkring min depression, og lidt om træning og lidt andet også. Og det første spørgsmål, det er, vil du sige, at du er 100% rask fra din spiseforstyrrelse? Er der en, der har spurgt. Og nej, det vil jeg ikke sige, jeg er. Altså, jeg har stadigvæk nogle ting, jeg døjer med, og det tror jeg egentlig altid, jeg vil have. Og så er der igen det der med, hvornår er man rask fra en spiseforstyrrelse? Fordi, er det når man kan gå på McDonald's og spise en Happy Meal, eller er det når, at man ikke tæller kalorier, eller hvornår er man rask? Eller, altså for mig, der handler det også bare lidt om, at man har det godt. Og jeg har det jo ikke godt lige nu, men det er jo ikke kun på grund af min spiseforstyrrelse, det er jo også på grund af så mange andre ting, der fylder i mit liv. Så jeg vil sige, at min spiseforstyrrelse, den fylder så lidt, som den kan gøre lige nu. Og især over det sidste halvår, så er den begyndt at fylde meget mindre. Der er en stor forskel på bare i sommer, og så i dag for eksempel. Så jeg synes, det er et rigtig svært spørgsmål at svare på, hvornår man er 100% rask, og om jeg er det. Fordi nogen vil slet ikke se spiseforstyrrelsen, jo fordi at jeg er normalvægtig, og man vil ikke kunne mærke på mig, når jeg er ude, at jeg har en spiseforstyrrelse. Men så herhjemme, så er der nogle ting, som mine forældre kan mærke på mig, at nu skal jeg lige tage mig sammen, det er godt nok spiseforstyrrelsen der, siger min mor så. Så det er et rigtig svært spørgsmål at svare på. Og hvad trækkede din anoreksi? Hvorfor blev den udviklet? I 8. klasse, hvor den sådan startede, så læste vi en bog omkring en pige, der havde en spiseforstyrrelse. Og jeg tror, jeg fik rigtig mange gode idéer for den bog. Og ja, det har selvfølgelig ikke kun været den. Så var vi i en pigegruppe på 5, hvor jeg sådan var den 5. pige. Og jeg synes altid, det har været sådan lidt svært. Man ved jo, mange har jo nok prøvet at være nummer 3 eller nummer 5. Eller ja, og det er bare svært at være et ulige tal i en pigegruppe. Især i den alder. Og jeg tror, jeg begyndte at føle mig lidt udenfor. Og jeg havde ikke haft nogen kæreste, som de andre havde. Og jeg havde bare en indre tomhed, som jeg havde brug for, at der skulle fyldes ud på en eller anden måde. Og så begyndte jeg egentlig bare på den her spiseforstyrrelse. Det var jo ikke noget, jeg tænkte over, nu skal jeg have en spiseforstyrrelse. Jeg vidste jo slet ikke, at det var en spiseforstyrrelse. Jeg kendte knap nok sådan til det. Men jeg kan bare huske, at det gav mig ligesom noget ro i hovedet. Og det var jo bare slet ikke den rigtige løsning. Men ja, det kunne jeg jo ikke se på det tidspunkt. Og så et spørgsmål, hvad var det, der gjorde, at du fandt styrken til at kæmpe imod anoreksien? Det er også et svært spørgsmål, men da jeg kom i behandling, så blev jeg jo både troet med indlæggelse, og der var på et tidspunkt, at det var så farligt, at jeg kunne dø af det. Og det tror jeg, det satte nogle ting i gang efter noget tid, der gik så med lang tid, men det gav mig et eller andet, altså det gav mig noget motivation til, at jeg ligesom fandt ud af, at det er farligt, det her, jeg har gang i. Og så tror jeg også bare, at de har været rigtig gode ude på Aalborg spiseambulatorier i forhold til, hvad jeg har hørt fra andre steder, hvor de ikke er så gode. Så jeg har været rigtig glad for, at jeg bor i Aalborg, hvor jeg ligesom kunne få den hjælp her. Og jeg har haft et rigtig godt forhold til mine behandler. Og mine forældre har hjulpet mig rigtig meget, og min mor har haft orlov i knap et år, hvor at hun ligesom gik herhjemme med mig, dengang jeg var meget syg. Så jeg har haft rigtig meget støtte. Jeg har aldrig været alene om det her, og det tror jeg virkelig, det har hjulpet mig meget. Så jeg tror virkelig også, at det handler om, at hvis man sidder alene med det her, så er det bare vigtigt, at man får snakket med nogen om det, så man kan få noget hjælp, fordi det er bare de færreste, der kan klare den sygdom alene, fordi det er så hård en sygdom. Og så savner jeg også det med at have noget selvbestemmelse over mit liv, og min kost, og min træning, og det med, at jeg slet ikke måtte bevæge mig, fordi jeg altid har været en aktiv pige, fordi førhen der svømmede jeg og gik til dans, og sådan. Jeg kunne bare mærke, hvor meget jeg egentlig savnede det bare, at kunne gå en tur, altså bare helt normale ting, som på et tidspunkt måtte jeg ikke engang tage med ud og handle, og sådan,
Altså bare helt basale ting kom jeg bare til at savne. Og det kom jo ikke fra den ene dag til den anden. Sådan her, der gik jo mega lang tid, inden at jeg ligesom indså, at det ikke var det værd. Det kom heller ikke over en uge, der gik flere år, og det er jo nærmest først her for et års tid siden, at jeg sådan har indset, hvor meget det ikke er det værd. Og så i forhold til træning, så er der en, der spørger, hvor længe jeg har trænet. Og jeg fik ligesom lov til at træne, altså sådan fitness- og styrketræning, det fik jeg lov til, sådan, da jeg var et par kilo for det, de kalder målvægten, som sådan er omkring en normalvægt, lidt over. Men styrketræning, som jeg dyrker nu, det var fra siden jeg blev udskrevet fra min depression, da jeg var indlagt her sidste år. Så det er sådan omkring et år knap, siden marts sidste år cirka. Og hvor lang tid jeg træner, er der en, der spørger. Nogle gange er det en time, nogle gange er det lidt mere, og nogle gange er det lidt mindre. Det kommer an på, hvad jeg lige føler for. Nogle gange kan jeg mærke, at i dag skulle jeg egentlig ikke have været et sted, så træner jeg måske kun 45 minutter, så det gider jeg ikke mere, fordi så er jeg egentlig træt. Og andre gange, så har jeg bare masser af energi, og så træner jeg 1,5 time. Altså, jeg har ikke sådan noget bestemt, jeg sådan skal træne, eller må træne, eller vil træne, eller et eller andet. Jeg kan huske, da jeg begyndte at måtte træne, så havde det en time max. Og det var sådan noget med, at det må ikke være 1 time og 1 minut, så blev det for meget. Og sådan. Altså, det er rart at have den frihed der til selv at kunne bestemme, så længe det ikke er noget, der tager overhånd. Og det er det ikke rigtigt. Og så er der en, der spørger, hvor mange gentagelser jeg tager. Og det vil jeg også sige, det kommer an på hvilken muskelgruppe, og om det er tung eller let vægt, så det er også svært at svare på. Og så er der en, der spørger, om jeg fik lov af mine behandlere, og det gjorde jeg, da jeg ligesom kom på min målvægt. Så fik jeg lov til at træne 1 gang om ugen, og det var det. Og så skulle jeg spise en hel masse ekstra, og det gør jeg også den dag i dag, men ikke lige så meget som dengang, fordi min krop ikke er undervægtig længere. På det tidspunkt, der skulle jeg spise rigtig meget ekstra, for at jeg ikke tabte mig af det. Og det kan jeg huske, det var rigtig hårdt, men jeg synes alligevel også, at det var det værd, fordi jeg havde savnet det her motion så meget. Og så senere fik jeg ligesom selv lov at bestemme, da jeg fik bevist over for mine forældre, og der hvor jeg gik i behandling, at jeg altså ikke tabte mig af det. Så det kræver ligesom også, at man kan bevise, at man godt kan styre det. Og det tog også lang tid, inden jeg fandt ud af den balance med, hvordan jeg kan styre det, og om jeg kan styre det. Det kan jeg huske, det var rigtig svært for mig. Og så er der en, der spørger, om jeg altid har haft overskud til at træne i forhold til min depression. Og for det meste ja, vil jeg sige. Fordi det har givet ro i mine tanker omkring selvskade og negative tanker. Og bare det at svede det ud, det ligesom hjalp mig lidt. Så var det som om, at det hele ikke... Det væltede ikke sammen i mit hoved på samme måde, fordi på det tidspunkt, der handlede det ikke om at forbrænde kalorier, som det gjorde meget i starten for mig. Der handlede det bare om at have det godt. Så da det ligesom var min depression, der var værst, så havde jeg egentlig faktisk lidt overskud til at træne. Altså det var ikke altid, jeg trænede ikke lige så meget, som jeg gør nu. På det tidspunkt var jeg måske kun sådan 2 gange om ugen, eller sådan, fordi jeg havde ikke så meget overskud, men jeg havde alligevel den lyst til at tage afsted til det, fordi jeg vidste, at det senere ville give mig noget godt i forhold til mit humør. Og så er der lidt i forhold til min depression, er der nogen, der har stillet nogle spørgsmål også. Og der er en, der spørger, hvordan jeg vil beskrive det at have en depression. Og det er et rigtig svært spørgsmål, fordi at det er både et spørgsmål, som... Altså, det er rigtig svært at beskrive, hvordan det er. Ligesom det er svært at beskrive, hvordan det er at have anoreksi. Altså, det at have en depression, det er bare det, når der er nogen, der har spurgt mig, hvordan har du det, Laura? Så har det været rigtig, rigtig svært at forklare, fordi det eneste, jeg har kunnet sagt, jamen, jeg har det dårligt. Og så har de spurgt, jamen, hvordan har du det dårligt? Og så har jeg bare sagt, jamen, jeg er bare ked af det. Altså, det er rigtig svært at beskrive de følelser, man har, fordi at det føles bare som noget, der er mørkt, og det er tungt, og alting det er uoverskueligt, og man græder, eller i nogen grader, og jeg græd, og nogle gange i perioder, så kunne jeg ikke græde. Og det er også sådan, jeg stadigvæk har det i dag indimellem. Altså, det er jo ikke noget, man kan mærke, når jeg sidder her og snakker, men jeg har stadigvæk de perioder, hvor jeg synes, det hele det bare er sort, og jeg er ked af det, og jeg græder,
nogle gange så kan jeg ikke rigtig græde, som sagt. Det er som om, at det bare sådan gør ondt indeni, og man har bare lyst til sådan at skrige, men man kan ikke rigtig. Altså, man kan ikke rigtig få den smerte ud, man har indeni. Det er ligesom nemmere at forholde sig til noget, der ligesom gør ondt, hvis man har ondt i sin arm. Altså, det er rigtig svært at forholde sig til det, der gør ondt indeni. Det har også været rigtig svært for mig at beskrive de tanker fra min mor, fordi jeg ville heller ikke have, at hun ligesom skulle få det dårligt over, at jeg havde det dårligt, så det har været rigtig svært. Så er der en, der spørger, hvilken form for behandling jeg får for min depression. Og jeg skal snart begynde på nogle samtaler ude på psyk, som jeg har ventet på ret længe, fordi det føler jeg, at jeg har et stort behov for lige nu, fordi jeg ikke rigtig har nogen at snakke med om det, og det er egentlig ret hårdt. Det ved dem, der selv har det, sådan at det er hårdt, hvis man ikke får snakket med nogen omkring, hvordan man har det. Og så er jeg også startet på antidepressiv, og det kan jeg også mærke, at det hjælper meget. Yeah. Og så er der en, der spørger, hvordan jeg afleder mine tanker. Og det gør jeg ved Fie. Hun er her. Hende her. Min elskede hund. Og det gør jeg nok også lidt ved træning, fordi at det hjælper mit humør altid. Og med mit arbejde på Barrasso, det hjælper mig også rigtig meget. Eller ved at gå en tur igen med hende her. Eller bare sidde og glo på Instagram. Så er der en, der spørger, hvad der fik mig til at være som åben omkring mine sygdomme. Altså jeg tror gerne, at jeg har altid gerne, bagefter jeg ligesom fandt ud af, at jeg godt kunne hjælpe nogle andre med det her, så ville jeg gerne ligesom bryde det tabu, der var omkring det, fordi jeg har tit oplevet, at der har været et tabu omkring det at have en spiseforstyrrelse eller depression, og jeg havde en eller anden lyst til at hjælpe andre med det. Og jeg fandt ud af, at jeg ikke var alene omkring det her, at der var så mange andre. Så er der en, der spørger mig om min fremtidsdrømme. Og det er rigtig svært at sige, hvad jeg gerne sådan vil arbejde som. Men det skal være noget, der gør mig glad i hvert fald. Sådan er det vel for de fleste, og det skal være noget, hvor det ikke er faste arbejdstider, fordi sådan noget med et 8-16 job, det tror jeg bare aldrig, det bliver mig. Og det skal være noget, der giver mening for mig. Men jeg ved ikke lige, hvad det skal være. Og så er der en, der siger, at jeg skal beskrive mig selv med 3 ord. Og det er rigtig svært, fordi at det er svært at rose en selv, synes jeg. Der er nok andre, der også har det sådan, men det skal man jo øve sig i. Og jeg synes, at jeg er meget hjælpsom. Og det er egentlig sådan, altså jeg synes, jeg er god til at hjælpe andre. Ja. Og så ved jeg ikke lige, hvad jeg skal sige. Så er jeg god til at arbejde på mit job på Barrasso der. Ja. Og så er jeg bare åben omkring de her ting. Og så er der en, der spørger, om jeg følger med i nogle tv-serier. Ja, jeg følger med i Paradise, når det kommer. Og Årgang 0. Og Robinson. Det er sådan det. Ikke noget spændende over det. Og så er der en, der spørger, hvad min livret er. Ja, og det er jo et godt spørgsmål. Fordi at jeg elsker mad, og jeg ved ikke, hvad jeg skal vælge af det. Men der er både kylling, og der er chokolade, og peanut butter, og havregrød. Ja, der er ikke det, jeg ikke kan lide, tror jeg ikke. Boller i kaj, det hele det er bare godt. Og så er der en, der spørger, om jeg gerne vil have børn, og så har jeg ligesom tænkt, ja, det vil jeg gerne. Hvis jeg nogensinde finder en kæreste, selvfølgelig. Det er nok sådan det, jeg tænker mest, at man ligesom... Børn, det er ikke lige noget, jeg tænker på nu. Jeg er trods alt kun 18. 19 i næste uge. Så tror jeg faktisk har været igennem alle spørgsmålene. Jeg har skrevet ned på et stykke papir her. Og hvis I vil spørge mig om noget mere, så må I gerne det, enten her på bloggen, eller på mail, eller på Instagram. Det bestemmer I. Så tak fordi I så med.